Så vi kommer i byen nu, og vi har også en gæst med i dag. Og det er Mikkel, som står væk herovre. Ja, men ja, vi ses lidt senere. Jeg glemte lige at sige en ting. Vi skal også rundt og interviewe folk, så vi ses der. Så går også børnene, som vil tage et selfie med ham. Han går derovre. Undskyld, må jeg godt tage et billede med jer? Nej. Okay. Undskyld, hvad er din yndlingsgrøntsag? Skal det være en grøntsag? Jeg har en frugt. Jeg har en røde vindruer. Det smager godt. Undskyld. Må jeg få et lift? Nej. Nå. Kom. Ja. Er det noget, du ved noget om? Ja, det er rigtig noget om. Synes du, det er pænt, det der? Vi skal have et eller større, skal det være. Jamen, det har jeg faktisk derhjemme. Det har jeg faktisk. Jamen, har du den størrelse? Ja, jeg har 65 tommer. Ja. Vi har en, hvad fanden, 58 tommer hedder. Ja, det er ret dejligt at kigge på, som står der. Ja. Det kan jeg klart anbefale. Det var godt. Ja. Og så vi lige på den anden side, vi har været henne kigge en gang. 10.000 folde, det var trygt. Det er jo billigt der. Det sparer også 1.000. Her er det mere på luft, ja. Hvordan ser du ud? Det skal ikke se godt. Okay, mand. Så nu er vi tilbage hjemme igen, og ja, tak fordi I gad så med. Ja, vi ses røven.